Jamen tak. Så står vi her igen. Vi skal vedtage noget om kunstgræsbaner. Det er jo næsten ligesom i en fodboldskamp, hvor man scorer på straffe, og så dommeren dømmer om straffe. Vi har faktisk før troet flere gange, at nu var de baner hjemme, men nej. Og nu kan jeg snart ikke forestille mig, at der kommer så mange forhindringer. Jeg håber ufattelig meget, at det lykkes denne gang. Det glæder mig også meget at se de samarbejder, der har været mellem fodboldklubberne i kommunen, både den professionelle del og bredden, for der er faktisk flere interesser på spil. Lyngbys professionelle afdeling kommer faktisk med et betragteligt millionbeløb til banerne. Det skal man altså ikke glemme. Men breddeklubberne har også været nede i lommerne og rystet sponsorerne og har spyttet i kassen, så projektet kom helt sikkert i havn. Det er fællesskab og samarbejde mellem klubberne, og det glæder mig. Der er mange måder at se på det her på, og vi har jo diskuteret det lystigt, og jeg vil da rose alle, for vi er nået til enighed. Men jeg får også lige lyst til at citere noget, jeg har læst, en kollega har skrevet, at kommunen endnu en gang skal tage stilling til at kaste millioner efter kunstgræsbaner. Sådan ser jeg heldigvis ikke på sagen. Jeg ser sådan på det, at kommunen investerer i folkesundhed og fællesskab, og det går jeg faktisk op i som konservativ. Jeg glæder mig over 4.500 spillere i alle aldre for glæde af banerne. Det er cirka 8% af borgerne, hvis jeg har regnet rigtigt. Og så kommer alle dem, der benytter den fra den uorganiserede idræt, og alle børnene, fordi vi ved jo godt, hvor de største legepladser er i kommunen, det er kunstgræsbanerne, når fodboldspillerne er gået hjem. Man kunne næsten fristes sige sammen for Lyngby. Tak. Så